Ej, vi er tre performancekunstnere, som kommer fra Kunstakademiet i Hamborg. Og vi er inviteret til Street Art Festivalen her i Brande for at lave et 2 dage langt performanceværk. Vi har valgt at lave Tirenekor, som altså varer fra lørdag morgen kl. 10 til søndag eftermiddag. Ja. Hvor vi hele tiden bevæger os rundt om den her mytologiske karakter, som er Sirene. Mm. Og det har vi valgt at gøre igennem nogle meget, meget store rekvisitter, nogle store malerier og nogle kostymer, som vi hele tiden kommer til at ændre på og hele tiden rykker rundt. Så der i løbet af de her 2 dage på intet tidspunkt er et tidspunkt, hvor den her plads den dør. Thank you.